Er du gift? Nej. Men jeg går til italiensk. Det lyder fandme ulækkert. Vorrei un biglietto per Italia. Un biglietto per Italia. Jeg vil utrolig gerne have ind på nogle af mine hold derovre, men jeg er jo meget søgt. Men du underviser heller ikke i italiensk, gør du? Nej, det ringer om. Santa Vergine, ma perché sono così brutta e stupida? Vaffanculo, stronza! Taler du italiensk? Altså, hvad synes du selv, det lyder som, hva, professor? Undskyld, har du tid til at gå med uden for et øjeblik? Undskyld, har du tid til at få et papper snotten? Jeg kan ingenting. Nej, det er jo ikke så godt. Nej. Hun er smuk. Jeg lader godt mærke til, at hun smilede meget til dig. Nå. Jeg er nødt til at snakke med dig. Er du galt? Ja. Er du blevet impotent, eller? Ja. Punire. Punire. Potiere. Potiere. Fischiare. Fischiare. Det er virkelig et rigtig, rigtig godt kursus. Nå, er det? Ja. Posso avere una jolly? Signor Mortensen. Hvis jeg ikke får sagt det nu, så... så får jeg det aldrig sagt. Hvor er det dog primitivt? Kom. Ligner en, der serverer rosinmad for en stor voksen mand?